Hey, hvad så alle sammen? Mit navn er Bamse, og velkommen tilbage til endnu en episode. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så det her fjerde, er det ikke? Jo, det er. Første episode. Anden. Tredje. Nej. Jo, jeg er rimelig sikker på, at det her det er fjerde episode af min single Let's Play Minecraft. Dernede, deromme, der har vi mit hus. Der er egentlig ikke særlig meget hus over det endnu, det har jeg ikke bygget. Men i hvert fald den dal, den lille hulning, lavning, som vi fandt i sidste episode. Der har jeg valgt, at det vil blive boende, og vi har stadig to stone pickaxes, det var lækkert. Jeg har lige fået lavet lidt redskaber. En stone, sword, en hoe, en skov og sådan lidt. Det her lige nu, hvor jeg er lige nu, det har jeg ellers planer om, at det skal være min farm til dyrene. Som I kan se, så er der allerede en gris og en kylling, og de var her i forvejen, så det var egentlig meget godt. Siden sidste episode, der er der ikke sket så meget. Det ved jeg ikke, det kommer an på, hvad jeg synes er meget. I hvert fald så har jeg fået gjort vores område lidt pænere. Jeg ved ikke, om vi skal kalde det lavning eller hulning, lavning. I hvert fald nede i den her lille dal, som jeg kalder det, hvor vi bor, hvor vi har vores ting. Der har jeg fået lavet lidt flere kister, og hvor mange var det nu? Jeg har 18 ovne, fordi jeg har fået lavet nogle ovne. Så har jeg også fundet rigeligt meget kul, og så er jeg gået lidt i gang med en mine. Men ikke sådan noget seriøst, fordi at jeg laver ikke alt for meget, når jeg ikke optager det. Men det er ellers det, jeg har fået lavet. Og grunden til, at jeg lige laver noget af det her, det er lidt mere eller mindre kedeligt. Altså, at jeg laver det, mens at jeg optager det, fordi at så får vi da også noget af det kedelige. Fordi at Thomas Spinderup, han ville nemlig godt se noget af det kedelige også på kanalen. Nu kan vi ikke løbe, det er træls. Så her kom der lige noget, det er lidt kedeligt. Hov, vi har to grise og noget, det var da lækkert. Så skal vi ikke til at lede efter dem. Men efter at jeg har fået udgravet lidt mere, alt det skal ned i det her lag. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Men det er nok det, vi skal bruge episoden på. Og så bagefter, så går vi i gang med vores... Nej, det kan godt være, at vi laver den her helt færdig i den her episode. Eller ikke sådan. Helt med alle de lækre detaljer, vel? Sådan. Står til, og nu kan jeg se, at jeg skal til at sove. Jeg kan lige lave sådan den her. Vi kan komme op. Og der var der et æg. Så skal vi ellers ned og sove nu. Så har jeg også lige fået lavet den her lille lækre gang, synes jeg selv. Har vi lige et fint træ, der også pynter lidt. Har vi vores 18 oven der. Så har vi også en gang op der til den vej, hvor vi kom fra. Og hernede har vi en mine, jeg har påbegyndt. Og når den her den bliver færdig, eller jeg kommer længere i gang med den, når jeg kommer videre med den, så bliver det minen over alle miner. Den bliver så sindssygt sej, den gør. Men ja, nu skal vi ellers bare putte sove. Og vi har ellers også et lækkert træ her. Vi har en svamp, som jeg har sat til at gro, hvis den ellers kan gro herinde. Jeg skal lige se, hvad jeg har i kisten, fordi så kan vi da få et overblik over, hvad jeg har. Det er min sådan lidt random kiste. Vi har lidt mad, gulerødder, og jeg har lidt seed, vi har lidt sapling. Her har vi jord. Her har vi træ. Wow, og her har vi ellers bare sindssygt meget koldstål. Og her er der en masse sten. Men ellers har jeg bare brugt tiden her, mens jeg ikke lige har filmet på at få lidt flere oven. Så har jeg gjort det her mere lige, mere pænt. Og det her lag her, det har jeg så fjernet med... der var mange steder, hvor det var sten. Der har jeg så lavet om til græs. Og så... ja. Yeah. Det er det. Har vi ikke noget mad? Jo, jeg tror... jo, nej. 1, 2, 3. Ja, vi laver bare lige et brød, fordi vi har også nogle kartofler. Dem kan vi bage. Vi skal... det her med, fordi så kan vi allerede nu få lidt dyr ned i Ej, vi skal heller ikke bruge alle, fordi vi skal også kunne gøre, så vi kan plante dem. Sådan her, så har vi 10 at plante med. Kom så, Kylle og Rulle, du må egentlig godt komme med nu. Nå, inden vi går, så skulle vi også have lavet et brød.
Sådan der. Jeg er nødt til at have musik på, fordi når der ikke er musik på, så undrer jeg nogle gange, om der overhovedet er lyd med, men det er der nu. Nu synes jeg altid, at det er for højt. Her er det også bare krævende. Sådan her, det var bedre. I hvert fald på mine var. Hvad var det, jeg skulle have? Det var ved. Fordi så allerede nu, så kan vi få lidt dyr med. Jeg synes altså, det her med, der stadigvæk er noget at klippe her, man går over, det synes jeg, det er meget lækkert. Hallo, du. Hallo. Hvorfor vil du nu ikke have sit svar? Kom nu. Ja, sådan der, så følger du med, eller hvad? Ja, det var bedre. Og der skulle meget gerne være en anden kylerulle, der er der i hvert fald ikke der. Ej, lad nu være med at sige, at den bare er gået helt væk, eller hvad? Skal der ske? Der er altså også lige en primitiv trappe op her. Hallo, nummer to kylleruller, og der er en der. Hey, her er der tre. Nice. Og der er der også kul. Der er flere gris. Det kan jo bare ikke blive mere lækkert. Har vi også lige det her. Og vi skal også lige have den her med. Kan de egentlig godt flyve op? Jeg tror egentlig ikke sådan rigtigt, de kan flyve. Kan det ikke kun flyve en blok eller sådan noget? Åh, det ved jeg ikke. Det får vi at se. Jamen, der er selvfølgelig også lidt mere end en blok hernede fra så op. 1, 2, 3, og du skal lige... Hey, kom nu her, så løber den bare væk, den gør man. Hvad skal der ske? Hey, du går bare ned, og du gør gris. Kom nu her. Det her, det er bare spild af seeds, der. Så er der også bare nyt der. Jamen altså, hvad skal der ske? Ja, I to. Gå nu ned med. Nu skal også tage et brød. Ja, det er godt ned. Du går bare væk, du gør. Det var da godt nok utroligt med dig. Må I det? Hvor er vores små? Den er der. Den her. Så går vi lige. Så fjerner vi lige lidt mere det her. Wow, de ben der, de er fandme tynde. Hvor er det før? Er den her kylling, er det egentlig ikke den samme som i den originale 60-pack? Det tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men det ligner ikke rigtigt den kylling, der den har fået en 60-pack. Nej, vi havde jo også nogle gulerødder, som vi også lige kan. 1, 2, sådan der. Jeg tør ikke helt at bruge flere gulerødder, fordi dem skal vi også have, så vi kan så nogle af. Rimelig dumt, hvis jeg går, så vi er nødt til at gå helt tilbage til tørken. Vi har da i hvert fald lidt dyr nu. Det her tror jeg altså så, at jeg gør off-cam lige fjernet de to lag mere. Eller hvad? Jeg har kun brugt 8 minutter. Okay, ved I hvad? Det er lige meget. Jeg tager altså også det her lag så. Eller skulle vi sige, at jeg skulle gå efter at få min nogenlunde færdig i den her episode? Det ville jo være rimelig fedt. Vi skal også noget have de køer, der var den vej der, om på den anden side af bjerget, der var der nogle køer. Og så mangler vi, så skal vi have heste. Og hvad er der ellers? Noget der er også kommet kaniner. Dem skal vi nok også have nogle af. Og så skal vi også have får. Og får var der også her i nærheden af. Her er der bare meget kul. Det skal også lige have taget på et tidspunkt. Okay, ved I hvad? Vi gider ikke rigtig at fjerne hele det her læg. Vi gør det altså bare lige indtil at den her hakke den er brugt helt op. Der er en, der allerede har smidt et æg. Det var da... Der er jeg lidt. Man kan jo ligesom ikke vide.
hvornår de smider af. Nej, det var dårligt. Undskyld. Nu går den her snart hele smart. Og så gik den i stykker. Og for at gøre så dem, de her dyr, de ikke bare lige hopper op igen, så gør vi sådan der. Så kan vi så gå ned. Og så har vi nogle dejlige bagte kartofler i den der ovn, tror jeg. Ja. Den giver da egentlig halv meget godt nok. Jo, 2,5, det er da okay. Så kan vi da lige få fuld liv nu. Hvad skal vi ellers gå i gang med? Jeg ved altså nu ærligt talt ikke helt, hvor jeg skal have min mine. Altså så om afgrøder. Det vil være let at bare grave ind. Bare sådan, bare grave ind et eller andet sted og grave ned. Og så grave nedad, og så have alle ens afgrøder der. Det fungerer jo egentlig også meget godt at have miner i bjerg og sådan noget, fordi man bare kan blive ved med at bygge og udvide stort set. Skal vi snart til at sove igen? Ja, solen den er lidt langt nede. Nej, ved I hvad? Jeg tror faktisk... Ej, ved I hvad? Det var altså synd for jer, hvis det bliver en hel episode, hvor jeg bare arbejder på den mine, så... Det vil jeg ikke. Vi har slet ikke nogen, så den laver vi lige. Vi har kun én stik. Nu skal vi lige have noget mere træ. Fordi så laver jeg også lige en... Hvad hedder det? En hatchet. Så vi kan flække nogle af træer. Sådan her. Så fik vi et lille træ. Men jeg er ikke rigtig i humør til at mine lige nu. Jeg tror ellers lige, at vi bare går her om sig. Nej, vi har da også rimelig mange æg. Der får der dernede, der var kul overalt, altså. Så vi lige går rundt om bjerget på den her side, så se hvad der er. Nå, der var også den ravine der, det er da rigtigt, der var det der, den ravine der. Og nu er Minecraft-musikken heller bare så dejlig, stille og afslappende. Ellers bare sindssygt meget swamp. Jeg kan ikke lige se en heksehytte. Jeg vil ikke lige se, om vi kan ramme den ko der. Det er med skills, mand. Det er skills for real. Så løber den bare rundt. What is going on? I'm just a cow. Nå ja. Nu er vi der hernede, ikke? Så kan man jo lige så godt få køerne med op. Det. Prøv at se, hvad jeg har. Ja, I kan godt lide ved. Kom så. Kom så. Så går vi tilbage nu. Ej, du skal også med ko. Kom nu op. Så svært er det heller ikke. Bare brug den tid, du har brug for. Så står der bare den der. Fanden var det der for en creepy musik. Hallo, kom nu. Åh, I skal... Åh, nu bliver det også nat. Jamen, hvad skal der ske? Hvor skal de bare hoppe ned i alle huller? Se hvor I går, for fanden. Jeg når bare spawn alt for mange monster, så vi kan lige så godt løbe tilbage nu. Stupide væsener. Jeg har ikke noget imod at køre i real life, eller man har i, så er de fandme snart dumme. Og der var dem også lige meget lækker kul. Og endnu mere dejlig lækker kul. Og tro mig, man kan bare ikke have for meget kul, det kan man ikke. Fordi på et eller andet tidspunkt, fordi det er noget, altså det er en ressource, som man jo bare bruger altid stort set, så... det var den her vej. Ej, fanden. Har ham der bamse gang i. Ja, undskyld. Wah.
Sådan der. Ja, så har vi lige fået lidt sapling, så er der altså steg igen. Okay, ved I hvad, jeg tror altså nu bare, at det løber ud. Så vi ikke lige kan få lidt kør heroppe også. Så laver jeg altså den her færdig, når jeg er færdig med at filme. Eller på et andet tidspunkt. Hvor er det lettest at få lidt kør op, han? Ja, okay. Hvor er den sidste ko? Åh, den er helt deroppe. Jamen, hvad fanden? Kom her, Nico. Kom her, kom her. Hvor svært er det? Jamen, så kom dog op. Amen, for... Er det så svært at komme op? Tak. Jeg er fandme ikke en ko hader, vel, men når de er så dumme, så... Også bare fordi det her, det er jo et latterligt sted, at skulle prøve at komme op. Ved I hvad, jeg bygger bare lige min egen trappe, simpelthen. Nu skal jeg dame vise jer, hvordan man får køer op. Sådan her. Jeg håber, det her det går. Det ser bare rimelig lat og lidt ud, men sådan der. Hey, kom du! Hallo, er du bare... undskyld, jeg slog dig. Hallo, vil du ikke have noget ved? Kom nu. Åh, det er sgu da en baby zombie. Hvad skal der ske? Kan du ikke bare bøne ihjel din lille... Ja, yeah, monster hunter. Sådan. Nu vil jeg heller ikke løbe. Vil I have ved, så kom her. Kom nu, kom nu. Ej, I er fandme godt nok kloge af jer, altså. Kom nu herop, da. Okay, så er jeg nødt til at tage en af gangen. Jamen, det skal jeg jo ikke komme til at tage ret lang tid. Kom nu. Hvorfor er det, den hele tiden snor en gang om sig selv? Det er der bare træls at se på, mand. Kom nu i gang og bevæg de ben i stedet for. Ej, nu slår jeg. Ej, kom nu. Vil du ikke godt have noget ved? Jo, det er godt. Ja, ja. Jeg slog dig ikke særlig hårdt. Ej, det gør ikke noget så. Okay, det er i orden. Hey, kom nu her. Sådan der, nu har jeg vestens opmærksomhed. Kom så. Kom så. Kom så. Det er ikke så svært at gå på nogen fucking klipper, klipper, klipper. Er du med nu? Er du med nu? Kom nu, kom nu, kom nu. Sådan der, så har vi en ko. Ja. Og vi har ikke rigtig noget mad, har vi? Er der ikke lyd på nu? Jo, der er så. Når der ikke er musik på, så ved jeg altså bare ikke, om der er... nej, den der, den er... Jeg slår den der ihjel. Kautaba! Og jeg slår den her ihjel. Så har vi godt nok kun lige to kører breed, men det tager lidt længere tid, men... Det kommer heller ikke til at tage så lang tid at få dem op af klippen, og så op ad bjerget, så... Hvad satan? Jeg skal have mine kartofler.
Jacket potato. Nå, nå. Kom så, kom så. Sådan der. Nu skal vi bare hele vejen op med den her lang ko. Lang ko. Nu skal vi bare hele vejen op af den her lang sti med den her ko. Jeg tror, det var sådan, jeg ville have formuleret mig. Altså, jeg er lige glad, hvor du går op hen. Kan du ikke bare komme op? Okay, her kan jeg ikke engang komme op. Okay, vi vender om. God, kom, kom, kom. Ja, det er godt, det er godt, det er godt. Kom så. Kom så. Vil du have noget af det her ved? Så kom, kom så. Kom så. Kom så. Ja, kom så. Og nu skal jeg nok lige lade være med at slå den ud over. Kom så. Kom så. Hvor kunne alle ikke bare være lige så lette at få op som den her? Så jeg ved ikke lige helt, hvad den har gang i lige nu. Kom nu da. Oh my god. Whoop, whoop. Kom nu. Kom så. Vi er der snart. Kom nu. Jeg vil lige til at sige, hvorfor den her, hvorfor de andre ikke kunne være så let at få op, når den her, den er let, men den her, den har også lige trængt til at være lidt provokerende. Whoop. Og den døde ikke, det var perfekt. Jeg var faktisk bange for, at den døde der. Jeg vil have musik på, fordi når der ikke er musik, så lyder det altså som om, der ikke er musik på. Sådan der, så skal vi bare lige over til den her, og så... Sådan der. Ja, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Repopulation, yay. Mange æg har vi nu, vi har en del. Der fik vi da to nye. Og jeg tror ikke rigtigt at bruge flere kartofler på grisene. Jeg har ikke lige så meget. Vi har en del seeds, dem tror jeg godt vi kan bruge. Sådan der. Ja. Så vi også lige få lidt XP. Ja ja, det går nok. Kan du ikke bare gå hen til den anden der, han? Ja, det var godt. Så kan jeg lige få lidt flere XP. Vi har noget jord her. Sådan her. Og så er der ellers gået lidt over 20 minutter, men jeg tror det går. I hvert fald tusind tak fordi I har set med i den her episode. Hvis I vil se mere, så husk at like, kommentere og subscribe. For meget, meget mere. Håber vi ses en anden gang. Pas godt på jer selv. Hej hej.